Hej børn, og velkommen til Natashas køkken med velkommen Natasha. Der står vi her med pølsemix. Ja, Natasha, det er jo ikke pølser. Det er brød. Det ligner i hvert fald. Men nu har vores tv-producer bedt os om at lave noget mere interessant. Derfor kører vi efter et tema hver eneste gang nu. Jeg laver pølsemixen, som min mor lavede den, og det bliver masser af setup. Jamen Natasha, hvor er din setup-pen? Min setup, Kan du tage Natasha? Skal du åbne den? Du gør det okay. Natasha, jeg tror ikke sådan, du åbner en setup. Kan du ikke åbne for mig? Jo, jeg er rigtig stærk. Det er det, jeg skal have pølsen derovre. Ja, Natasha, det siger du jo. Gør vi sådan her. Så er man bare sender dem på, og så gør vi sådan her. Er det så pølsemix? Så er der pølsemix. Vi kalder det pølsesjov derhjemme. Ligesom din mor lavede, siger du. Min mor, Natasha. der var mere sæd i min mors. Jamen Natasha, man kan jo ikke bruge sæd til pølsemix. Nej, det er også bare sjovt. Nå, ja, men jeg griner i hvert fald. Det er helt sikkert. Det er nu pølsemix. Jamen Natasha. Hvor kommer ketchup? Natasha, skal du ikke have noget ketchup? Det kan jo ikke være en rigtig pølsemix, uden der er rigtig ketchup Jo, i. kommer du ikke med ketchup? Jo, fordi at i tv's-køkkenet tager vi normalt de rigtige råvarer og laver dem op til noget helt andet. Men vi har snydt lidt og købt bevidst tomat. Jeg har snydt lidt! Men hvad til Natasha? Natasha? Kenning. Natasha, du med dit navn minder mig om Det et gjorde du har jeg. aldrig gjort. Det gør mel i brødet! Det var lavet i forvejen, ikke? Det er tit. Du skal nok lige have det på der. Så kan man tage ketchup, og så kan man bare... Så skal åbne ketchup først, Natasha, fordi vi har ikke købt så meget, vi vil åbne den selv. En pølse? En pølsesagt, du har der, Natasha. Er det en, du har taget med på gården? Natasha, Jeg hun har bor gået på til gården. gården, jeg skal! Natasha bor på en gård, hvor hun har vokset op med Sådan. oldtids madlavning. Der hvor hun kan lave det perfekte pølsemix. Og Natasha, du er ved at være færdig her, kan vi ligesom se. Brug mere din fejl. Skal du ikke smage lidt? Jo, jeg vil lige Du prøve. vil lige godt smage! Jamen Natasha, det er jo gaffel. Det kører slet ikke. Kan du give mig en lille smule af en gaffel her? Jamen, jeg tager det med hænderne. Jeg vil bare smage. Natasha, er du sikker på, at det er helt Skal jeg have noget sovs med? Det er god pølsemix. Det smager lidt af AIDS. Men ellers er det meget god pølsemix. Det er jeg sige. Man er jo sikker på at sætte dem, fordi det giver ligesom sådan en videosmag, som en almindelig kælderfarve. Min mor, hun var en vædder. Brug mere. Hvad siger du til det? Ja, hun er været født i et bestemt stjernetegn, så. Nej, hun havde hånden, og så havde hun hove, så vi gav den vædderen. Men faktisk så havde hun også hud som et menneske, men det var sådan lidt orangeagtigt. Så når vi kiggede på hende, så troede vi ikke, at en dyb skov, hvor der stod en vædder. Nå, Natasha, det virker da interessant. Er du sikker på, at det er noget helt korrekt, du siger til mig der? Stjernetegn, det var også vædder. Nå. Har det måske noget at gøre med, at hun ligner en vædder? Jeg har engang bygget en harmonika. Nå. Af laks og... Ja. og ild. Ja, men Natasha, vi skal tilbage til, hvad? Det smagte fandme godt. Ja, og så kan I alle sammen se det hjemme. Og som sagt, det eneste, I skal bruge, er Natasha og en pølse. Og en lille pige ved navn Enrico. Det kan vi også bruge. Men altså, som sagt, så er vi gået efter et bestemt tema her. Det skal være det fjerne østen. Så tager jeg en lille... Så har jeg taget en fjern tuber med, fordi at alle de ser og tænker måske lidt, hvorfor har han sådan noget mærkeligt tøj på? Det er jo kun små nærebørn, der går om sådan noget. Det er jo helt klart, fordi at Natasha har valgt tema den gang. Hun har altid gerne været den fjerne østen. Temaet det er Indien. Ja, hun har altid gerne været den fjerne østen. Hun har aldrig kunnet komme der på en kærestante trussel fra hendes forfædre. Ja, og så var det fly, jeg skulle tage med, det brændte op, fordi det var bygget af træ. Ja, men er du sikker på, at det ikke var med terrorhandlinger, Natasha? Ja. Du ved, 9.11. Jøderne. 2. verdenskrig. Jeg mødte engang en jøde, han havde 60 ben.
opdage, kan man godt sige. De løber også hurtigt. Vi skal stoppe. Det er ikke sjovt mere.